Hey, Moschino, did you put that out in? That was good. Thank you.
Hvilket har givet
Peders kaldenavnet, det digitalt indfødte, det dækker nemlig over ikke at have nogen minder om en tid før internettet blev udbredt. Altså, vi var de første børn, der fik fri adgang til internettet. En generation af kvinder, der er blevet lært, at de slaver, hvis de tjener en mand og deres hjem, men er fritstillet, hvis de tjener en 37 timers arbejdsuge. En generation af kvinder, der er blevet fortalt, at børn er de største klimasynder, og hvis de virkelig mener, at de vil redde jorden, skal de stoppe med at lave børn. Hvad fanden foregår der? En generation af mænd, der har skulle begå sig en overfeminiseret verden, og derfor har været frarøvet deres natur, og i stedet er blevet tvangsfodret videospil, junkfood og pornografisk materiale. Det laveste testosteronniveau i vores samfund er nu officielt blevet en trussel mod vores sikkerhed. Og til det vil jeg rigtig gerne tilføje. Kære mand, du som har været her, er her i dag, fysisk og i ånd, hver en generation du kommer fra. Tak! Tak for at du lever og kæmper for dit land, vores børn og vores fremtid. Jeg er der evigt taknemmelig. En generation. Hver generation skal danne deres egen relation til lydighed. Min generation accepterer, at frihed er en gode, man tildeles for god adfærd. Og jeg tror ikke, det er tilfældigt, at min generation er blevet valgt som den, der nu genoplever at skulle være sundhedspapir for at identificere sin renlighed og dermed opnå fri bevægelighed inden for egne landegrænser. Til sit fulde potentiale. Men tryghedsdagen er ikke tiltænkt os. Den er tiltænkt den generation, der kommer efter. Den generation, der nu har taget førstepladsen som den mest propagandaplade til dato. Vores børn! Hvilken er den anden grund til, at jeg står her i dag? Nemlig hvad beskæftiger mig med til daglig. Min uddannelse er trods alt betalt over skatten for at tjene borgeren og ingen andre. Den jeg er i gang med nu, så kan jeg kalde mig Bachelor of Science i sundhedsfarmacologi. Min hovedområde er humanistisk teknologisk, og jeg har altså praktisk erfaring og viden med mig om design, mennesker, kultur, tekniske systemer og teknologier. Her er min store passion, sundhedsteknologi. Mit arbejde har råd i den biopsykosociale model. Det er også det, man vil betegne som det holistiske eller det brede sundhedsbegreb, som arbejder uden for en helhedsforståelse af sundhed. Hvordan sundhed defineres for mig, beskriver Ottawa-charteren om sundhedsloven fra 1988 rimelig godt. En charter, som Danmark har underskrevet og forpligtet sig til. Som først lyder, de grundlæggende forudsætninger for sundhed er fred, bolig, uddannelse, mad, indkomst, et stabilt økonomisk system, muligheden for at opretholde en tilfredsstillende levekår, social retfærdighed og rimelighed, samt at sundhed skabes af mennesker inden for de rammer, hvor de til dagligt lærer, arbejder, leger og elsker. Sundhed skabes ved at yde omsorg for sig selv og andre, ved at kunne tage beslutninger ved at have over sin livsvilkår, og ved at sikre det samfund, man lever i, skaber betingelserne, som giver alle mulighed for at opnå sundhed. Danmark, du har underskrevet den her charter, det er der vist brug for, du bliver mindre om. Modpåren til mit standpunkt er den biomedicinske tilgang til sundhed, som ser sundhed som fraværet sygdom. For at give et eksempel på forskellen på den biomedicinske og holistiske tilgang til sundhed, så vil jeg tage fat i en undersøgelse Aarhus Universitet lavet i år 2018. Dit fastlag er 2/3 af danskere, alle danskere over 16, har minimum én kronisk sygdom. Listen var blandet, men top 3 var klar og tydelig. Forhøjet blodtryk, forhøjet kolesterol og depression er
altså sygdom, der er forværret af livsstil primært. Her vil den biomedicinske dæmpe symptomer udskrive piller. Den holistiske vil fokusere på triggeren og ændre ved årsagen til sygdommen. Det er også derfor, at den biomedicinske tilgang er den tredje ledende dødsårsag i verden, grundet fejlbehandling. Alligevel er den biomedicinske tilgang den, som styrer sundhedsdagsordenen i Danmark. Det er for eksempel en realitet, at 51% del af den danske befolkning er overvægtige, 17% er svært overvægtige. Det er også en realitet, at en del af dem, som bliver stærkt klaret af corona, er dem, der er overvægtige. Hvis sundhed altså er kompromitteret i forvejen. Hvis I skulle have glemt det, så lå man i 2020 McDonald's holde op og lukke i stedet for fitnesscenterne. Her kunne man så tillade sig at spørge de sundhedspolitiske organ i Danmark, hvorfor man ikke tvangsindfører 30 minutters mission om dagen, eller udstikker både på ikke at spise 6 stykker frugt om dagen. Det klarer man ikke! Du skal ikke helt glemme, at der er et narrativ, som styrer, men bare forhold dig til historiefortællingen. For som tidligere nævnt, så er mit hovedområde humanistisk teknologisk. Og så er jeg som sagt en del af en generation, der har været en del af en glidende overgang. En glidende overgang ind i det, som man kalder det biotekniske århundrede, og betegnes som the age of transition. Hvor mennesker og teknologi vil smelte sammen, fysisk og mentalt. Et af tusind, som er styret af overvågningskapitalisme, hvilket dækker over, at du menneske er ret materiale, der kan forarbejdes til økonomisk gevinst. Et af tusind, der prøver en ideologisk tanke om, at mennesket kan forbedres over sin medfødte evne, altså transhumanism. Et af tusind, som er bygget på smart teknologier, hvor smart betyder overvågning, analyse og rapportering. Rigtigt hedder overvågning, analyse og rapporteringsteknologi. Jeg håber, I kigger anderledes på jeres smartphone nu. Et af tusind, hvor Hitler og hans ariske pas, der skulle verificere rent blod, blinder, når man bliver klar over, at det er blevet digitaliseret, og i den kommende fremtid har man tænkt sig at skulle udrulle en opdatering til coronapasset internationalt, nemlig at der skal foretages en blodprøve hver gang, det skal fornyes. Hvem kan sige rent blod? Et af tusind, hvor man snart har automatiseret alle handlinger. Hvem? Først var det fabriksarbejderen, der mistede deres levebrød til maskinen, da maskinen blev opdateret i sidste århundrede, og der ikke længere var brug for menneske på samme måde. Og snart er det ikke blot maskinen, der skal opdateres, det er nemlig også hele vores indgang til produktion og arbejde, da vi med den bæredygtige omstilling skal overgå fra en produkt til en serviceøkonomi. Jeg vil gerne have, I hører rigtig godt efter nu. Hvor kapitalisterne også ejer, hvad de producerer, og du kun kommer til at kunne låne det. Du vil altså eje intet og være påstået lykkelig. Du behøver aldrig at foretage dem noget igen. Maskinen vil nemlig have overtaget alle handlinger. Kære menneske, du kigger direkte ind i din egen udvidelse. Denne udvikling er ikke lige, men den er i høj fart. Lige præcis. Den startede i
1900-tallet med den første revolution af vores industri, hvor de første mennesker måtte ofre deres funktion til maskinen. Men udviklingen er i dette århundrede mas frem ved hjælp af coronanarrativet. Danmark, jeg vil gerne have, at du hører rigtig godt efter. Du blev i 2018 solgt til at være forgangsland i denne fjerde revolution, som også vil være den sidste af vores industri, hvis det lykkes. Danmark! Danmark! Det kan jeg ikke lade ske! Nej! For Danmark, jeg er bange! Ikke bange for at dø, men bange for at leve på min knæ! Bange for hvilken verden jeg kommer til at blive gammel i at give videre til vores børn! Nogen, som jeg vælger at tiltale mere direkte nu end andre. Kære herr betjent, de og jeg havde for en kort tid siden en oplevelse, vi delte. Jeg ved ikke, om de er til stede i dag, men det håber jeg, fordi jeg var nogenlunde samme alder. I det øjeblik, vi delte, er jeg taknemmelig for, at det stadig var et menneske, der stod bag den endelige beslutning. Jeg havde ikke mine briller på, og først så jeg dem ikke. Da jeg så dem, tog jeg armen i vejret for at signalere, at jeg ikke forsøgte at gøre skade. Det stoppede ikke de og deres makkers ret i nummer, så de var halvanden meter fra mig med trukket stav, og vores øjne mødtes, begyndte jeg at skrige af ren frygt. De valgte kære herr betjent i sidste øjeblik og ændre mening om, hvorvidt jeg var en trussel eller ej, og skovede mig. Snart vil det forholde sig anderledes. De herrer og de damer med ansættelse i disse offentlige organer som politi og sundhedssektor. Denne udvikling vil enten snart ske meget drastisk, når et kollektiv siger op, eller får lov til at fortsætte livet, som det har gjort. Fra den ene dag til den anden vil dine kollegaer langsomt blive skiftet ud med kun maskiner. Først var det skrivebordsarbejderen, så blev det feltarbejderen, indtil der til sidst ikke længere er brug for nogen af jer. Vi har startet noget, som jeg ikke ved, hvor ender. Men jeg ved, at jeg ikke vil have, at det ender der, hvor det er planlagt. Hvor vi går hen herfra, er op til dig, kære dansker. Men jeg ved, men hvad end vej du ønsker at tage, så håber jeg, at vi kan blive enige om, at det her ikke er den rette vej. Tak fordi, at I vil høre på. Giv med det en kæmpe stor hånd. Jeg ved ikke, hvad jeg vil være helt meget heller ej. Den her bedre, som statsminister i Kæmpe-Løgneren. Og ville jeg dog ønske, at vi var tusinder samlet i dag. Men i det mindste står I her sammen med mig, og jeg er vild med jer. Jeg ved, at vi har frihedskæmper med fra Aarhus. Kæmpe kærlighed til Aarhus Fonden. Giv dem en kæmpe hånd. Forældre, der har fået passet sine børn i dag for at være med. Giv dem en kæmpe hånd. Jeg ved, at der er en masse unge mennesker, som i stedet for at være ude og feste, er med i dag. Giv dem en kæmpe hånd. I februar måned i år stod jeg her for første gang og fortalte Danmarks befolkning, at vi ikke bare er en bunke bøller, der demonstrerer, men at vi er en flok succesfulde individer med alverdens forskellige uddannelser og baggrund, som har det til fælles, at vi har fået nok! Så kører
hedder Mette Frederiksen, undskyld, Forræderiksen, Magnus Leunicke og Søren Brobrander sin propaganda igen på fuld skrue. Og denne gang går de efter vores kæreste ej. De går efter vores børn. De har for længst gennemskuet deres agenda. Hver gang de omtaler en befolkningsgruppe i medierne, er det fordi, at de vil have dem vaccineret. De gør vores børn til syndebukke. Accepterer vi det? En sand leder. En sand leder opdeler ikke sin befolkning. En sand leder bringer befolkningen sammen. Det kan Mette i hvert fald ikke prale af. Sidste år advarede, eller sidste vinter advarede vi om A-hold og B-hold. Nu står vi her som A-hold og B-hold. Accepterer vi det? Nej! Vi bliver rigtig ofte, jeg bliver rigtig ofte spurgt af skrækslagne veninder, om hvad jeg gør, hvis de indfører lockdown for de uvaccinerede, eller hvis de indfører vaccinepas på arbejdspladserne. Jamen, mit svar er stadig, jeg nægter! Jeg nægter til enhver tid! De kan give mig alverdens bøder! De kan fængsle mig! Jeg tager aldrig den vaccine! Gør I? Nej! Folk glemmer, at det ikke bare er en saltvandssprøjte, det her. Det er genmanipulation. Det er en kemibombe, der kun gør os mere og mere syge og evigt afhængige af medicinalindustrien. Staten er blevet en mafia, der vil tvinge os til noget, vi ikke har lyst til. Accepterer vi det? I en Facebook-gruppe ved navn spørg en læge om coronavirus. Bliver der spurgt, om der virkelig er en ingrediens, der hedder trometamin i vaccinen for børn under 12 år med bivirkninger som respirationsdepression, vævsbetændelse, venespasmer osv. Ved I, hvad lægens svar var? Ja! Ja! For at vaccinen kan være holdbar i længere tid uden for fryseren, så de kommer hårde stoffer i vores børn, for at den kan holde i længere tid. Er det bare mig, eller er det fuldstændig vanvittigt? Accepterer vi det? Disse ord går direkte ud til dig, Mette, fra Frederiksen. Dette er min krop og mit valg. Og hvis du tvinger den vaccine i mig, så bryder du grundloven igen. Og du kan kalde dig for den største tyran i vores tidshistorie. Men ved I, hvad det mest skræmmende er? Det er, at det ikke er tyranen, der er problemet. Det er dem, der adlyder tyranen. Jeg så en video i går af en studerende i udlandet, der var ved at blive anholdt for at komme i skole uden mundbind og uden vaccination. Og det var ikke engang det mest sørgelige. Det mest sørgelige var, at alle hans klassekammerater, der sad musestille i klassen, mens han fik håndjern på, tiden kommer også til Danmark. Accepterer vi det? Nej! Jeg er vred og skuffet over mig selv. Jeg var syg i sidste uge, og jeg lod mig teste. Noget, som jeg aldrig ville have gjort, hvis jeg havde influenza eller en anden forkølelse. Men jeg lod mig teste for at få det forbandede coronapas, så mine børn og jeg ikke skulle fængsles endnu en vinter. Men jeg kan mærke, at jeg har mistet noget inde i mig selv. Hvad er det, der dog sker for vores land? I Østrig er der indført lockdown. Og indførst du også tvangsvaccinering. Hvad skal jeg fortælle mine børn, når det bliver Danmarks tur, og de spørger mig, hvorfor vi ikke må være udenfor? Hvorfor vi ikke må være en del af samfundet? Fortæl mig det, Mette. Skal jeg fortælle dem, at det er fordi, at vi er de beskidte? Vi er de farlige? Vi er de dårlige borgere? Accepterer vi det? Kære politimand og politikvinde, der er med i dag til at beskytte os. Hvad gør I, når der indføres tvangsvaccinering? Når jeg ligger ned på mine knæ med foldede hænder foran dig, og
du stadig beskytte mig? Eller vil du være med til at skabe en diktaturstat som i Østrig og Australien lige nu? Vi har brug for, at I står med folket. Står med retfærdigheden. Står med det frie valg. Jeg er mor til 3 børn. Jeg har 2 uddannelser. Jeg har ingen pletter på min straffeattest. Jeg er aldrig blevet stoppet af politiet. Jeg går i svømmehal med mine børn. Jeg går på café med mine veninder. Jeg er en helt normal, rolig kvinde. Kære politimand og politikvinde, har du samvittighed til at fængsle mig for blot at ville bestemme over min egen krop? Alle ved, at tvang er forkert og uretfærdigt. Om man er vaccineret eller ej. Diktatur og tyranni er uacceptabelt. Hvad gør Danmarks befolkning, når tvangen kommer til Danmark? For det gør den. Den er lige rundt om hjørnet. Vil du stadig sidde med din sovs og kartofler og biljani og tabula og være tavs? Vil I acceptere det? Nej! Alexander fra Østrig har bedt os om hjælp. Så lad os give dem en hilsen fra os. Dear Alexander from Austria, we hear you from Denmark, and we know that the discrimination on forced vaccinations are coming to us also. We have to stand together against this fascism and dictatorship. We know that your country is the country with lowest rates of vaccination, and you should be proud of that. Please do not give up. Fight for freedom, and we will also never give up. Isn't that right, Denmark? Lad os fylde pladsen her med kærlighed, med en high five eller med et kram. Til alle mine veninder og venner, der sidder derhjemme, og alle de mennesker, der tror på frihed til at bestemme over egen krop. Vi har brug for hinanden, om man er vaccineret eller ej. Hvis du går ind for frihed, så kom med. Vi skal ud på gaden. Vi kan ikke udføre alene, men vi kan sammen. Er det ikke også rigtigt, Danmark? En sidste ting om sygdom, for vi skal stoppe med at gøre sygdom så tabubelagt. Om det er en forkølelse eller en hård omgang influenza, så lærer vi mennesker noget af sygdom. Ikke nok med, at det er med til at styrke vores immunforsvar, så lærer sygdom os at række ud til hinanden, pleje hinanden, vise hinanden omsorg. Sygdom lærer os at være ydmyg og at værdsætte de mindste ting i livet. Det lærer os at give slip på den kontrol, vi altid tror, vi har. Sygdom giver os lov til at stoppe op og holde en pause. Det giver os lov til at være mere spirituelle. Vi connecter med noget, der er større end os, og vi connecter med naturen. Vi har glemt, at det kan gøre os raske at kramme et træ eller gå en tur i naturen. For hvad sker der, når staten lukker ned for samfundet og bringer os i karantæne? Vi bliver mere syge og psykisk syge, fysisk og psykisk, fordi vi er lukket inde. Accepterer vi det? Tak til alle jer frihedselskende mennesker, der gad at høre på mig. Frihed for Danmark! Vi har fået nok! Frihed for Danmark! Vi har fået nok! Frihed for Danmark! Vi har fået nok! Sommer løgneren hæng. Vi stopper ikke indtil de alle er retsforfulgt.
Mette Frederiksen! Tilbagebetal de fuld! Magnus Heunicke! Dit navn bliver aldrig glemt! Jeg savner kun den dag! Jeg ser dig ind i et spil! Mit navn er Men in Black! Jeg holder folket tæt! Det hælder det stående end! At leve mit liv på knæ! Mit navn er Men in Black! Frihed for Danmark! Vi har fået nok! Frihed for Danmark! Vi har fået nok! Frihed for Danmark! Vi har fået nok! De burde være så bange for os! De burde være så bange for os! Kig på os! Frygtløse fucking monstre! Hvis de er af, vi skal være det! For Danmark kæmper vi til fucking døden! Ingen fucking begrænsninger til fucking døden! Og til jer unge, som der er kommet her, blot fordi vi er en del. Jeg håber, I forstår, hvor alvorligt en situation vi er i. I kæmper for Danmark bare med jeres tilstedeværelse her i dag. Vid det, og elsk den tanke. Frihed for Danmark, vi har fucking fået nok! Det var de taler, vi havde for i dag. Vi kommer til at spille lidt musik. Jeg vil endnu en gang takke alle sammen for at komme. Hvis der er nogen, der har fået noget flag eller skilte, så må I gerne aflevere dem heroppe på scenen. Og vi ses næste gang igen. Vi giver ikke op. Frihed fra Danmark! Vi har fået nok! Frihed fra Danmark! Vi har fået nok! Alt som fest i tur.